Godt klaret. Begge to. Ej, har du cleaned op mig selv i nøgenbilledet? Jeg har dem. Ej, har du hørt, at jeg kan tænke, at jeg har selv i nøgenbilledet? Virkelig. Har du hørt, at hende kan tænke, at hun har selv i nøgenbilledet? Har du hørt, at jeg kan tænke, at hun har selv i nøgenbilledet? Ja, det er mega klart. Ej, har du sendt et nøgenbillede? Fuck, det er klamt. Ad, hvad er der galt med dig? Hvad fuck tænker du på? Kom nu. Jeg har så ikke sendt noget nøgenbillede. Det var bare rygtet, som nogen startede. Undskyld, det var faktisk mig, der kom til at starte det. Og jeg kom til at sprede det. Undskyld. Ej, det gør ikke noget. For her i klassen holder vi sammen.